Mit navn er Peter Starup. Jeg er 3D-scanningsansvarlig i HLM Landmåling. I HLM bruger vi en ZNF Imager 5016, når vi scanner. Måden den virker på er, at man stiller den op. Det er en stationær scanner, og så scanner den sådan set alt, hvad den kan se. Så det er en line of sight scanner, hvilket vil sige, at jamen, kan du som operatør se tingene, så kan scanneren også. Den indsamler data omkring 40 millioner punkter per opstilling, alt afhængig af indstilling, og danner så det, man kalder en punktsky, som man efterfølgende kan enten gå ind og digitalisere på eller aflevere som udført. Imager 5016 udmærker sig ved, at ud over den fantastiske præcision, den har, så sådan noget som scannerregistrering foregår på en tablet, imens man går og arbejder, hvilket vil sige, at mængden af kontorarbejde efterfølgende er minimal i forhold til mange andre scannere.